Grunden til, at vi er kommet her, det er jo virkelig, det er for at se fjernsyn. Via vores gode kontakter til Institut for Fremtidsforskning er vi kommet i besiddelse af en dokumentarfilm, som først vil blive produceret om 50 år. Til den tid i år 2039 vil man næppe huske Lorge for det, vi synes, Lorge er i dag. Her kommer den. Forhåbentlig. Dette sted emmer af historie. TV-historie. Her i sektion 53 i region 3, lige ved siden af højhastighedsbanen til Hamburg, lå tidligere bydelen Frederiksberg. Og her ligger der et ruinkompleks, som er de sørgelige rester af Drachmann-kroen, guldaldersalen og landsbyen, som tilsammen udgjorde rammerne om 90'ernes mest fremsynede tv-station, TV2 Lorge. In 1989, wherever I went in the world, everyone was talking about TV2 Lorry. But did they see the programs? They hadn't seen the programs, but they'd heard about the programs. It was the buzz, the talk. It was so exciting. Did you see the programs? No, I didn't. Det er svært at fatte i dag, hvor man bestiller sine interaktive visuelle CD-rommer direkte fra producenten over cybernettet, at tv har engang været et massemedium. TV blev transmitteret på må og få ud i det blå og modtaget af fuldstændigt tilfældige mennesker. Men dette fysiske vilkår for tv-produktion i 1990'erne evnede TV2 Lorge som den første tv-station i historien at sætte sig ud over. I dag, 50 år efter, er Lorges bånd investeringsobjekter. Lorges ugen på midten, hvor Jens Winther interviewer professor ved Slavisk Institut, Eigil Steffensen. Budene starter ved 75.000 EQ, 80.000 EQ, 85.000. Denne plastisk opererede finansmand blev i år 2002 tilbudt rettighederne til alle Lorges udsendelser for 10,2 millioner EQ. Jeg tænkte, det der Lorge, det går nok aldrig. Det er sådan et mærkeligt navn, det har. Så jeg investerede i det der TV3 i stedet for. Det flyvske tv, man havde dengang. Det gik så godt. Men det er det, der i dag hedder Polar TV, og kun kommer i Lapland. Det er en forfærdelig situation for mig. Jeg håber, jeg kan køre nogle Lorge-aktier en anden dag.